Vi lever helt klart i en underlig og en mærkelig verden, hvor at det unormale, det absurde, hvad kan man sige, det hvor man altid har sagt, nej, det kan sgu ikke være rigtigt, det er pludselig blevet det, der er det rigtige. Vi lever i et samfund, hvor at fedme pludselig bliver gjort til noget sundt, selvom vi ved, at hvis vi bare kigger til USA, så er det den største årsag til for tidlig død, det er fedme. Nu prøver vi lige pludselig at gøre dem til Miss Universe, og vi prøver på at involvere dem alle mulige forskellige steder, i stedet for at fokusere på sundhed. Lige pludselig er det blevet manipuleret, det er pludselig blevet helt i orden. Vi ved medierne, og vi ved at pressen, vi ved at politikere manipulerer helvede til. Det at lyve, som før i tiden var sådan en ed, at man godt var klar over, man skulle ikke lyve, fordi så bærer du rundt på en smerte i kroppen. Det er pludselig blevet noget, at jamen, vores mest fremtrædende politikere, de lever næsten af at fordreje sandheden. Familien er blevet sat på andenpladsen, arbejdet er nummer 1. Vi ved i dag, at det at være adskilt, det at være disconnected er den største årsag til alle former for misbrug, og alligevel så fjerner vi børn stort set for kryben af og skal smides i institution. Vi gør så mange ting, som vi godt er klar over. Det her, det er ikke rigtigt. Og alligevel så størstetallet af befolkningen, de sidder og kigger ind i fjernsynet og lader som ingenting, fordi det kan da ikke være mig, de taler til. Det kan da ikke være mig, der skal gøre den forskel. Det kan da ikke være mig, der skal blande mig. Den stillestående storm, den stillestående mængde af mennesker, som sidder stille og tror, at det her det ikke omhandler jer, det er sgu jer, der er problemet. Dem, der tør rejse sig op og råbe, det er en minoritetsgruppe, som overhovedet ikke forventer den her flok. Og så kan man sidde og sige, jamen folk skal da have lov til at være, som de vil være. Nej, det skal de ikke. Fordi at, så fængslede vi ikke voldtægtsforbrydere, vi fængslede ikke pædofile, vi fængslede ikke indbrudstyve, vi fængslede ikke voldsmænd, hvis alle folk skulle have lov til at være, som de har lyst til at være. Vi er nødt til at have nogle normer, og vi er nødt til en gang imellem at sætte en pæl i at sige, nej, derfra der går den ikke længere. Der er jo også en årsag til, at mennesker ikke går nøgne rundt. Fordi det ser bare ikke godt ud, det er grimt. Jamen det er det altså også, der er nogen, der klæder sig som sådan en drag queen, du ved, eller bilder os ind, at du kan være det køn, du gerne vil være. Det er absurd, at vi som mennesker skal sidde stille og se det fungere, eller tænke, nå, det er nok sådan, det skal være. Der er jo ikke nogen, der siger noget, og alle de her sådan, kloge mennesker, der render rundt og træffer beslutningerne, de er jo klogere end os. Nej, de er hjernedøde. De er dumme, de er brainwashed. Altså, det er langt de fleste mennesker, der træffer beslutningerne, de gør det på grund af ambitioner, fordi de gerne vil have magt og indflydelse. Det er sgu ikke, fordi de har en større viden end alle andre. Nej, det er på tide, at der er nogen, der rejser sig op og begynder at beslutte sig for, at den her verden, den skal drejes tilbage til sund fornuft. Der er ingen sund fornuft i det, der foregår. Det er jeg nødt til at sige. Jeg bliver sgu flov. Jeg sidder og tænker, hold kæft, hvor er det pinligt, mand. Altså, det er jo lige meget, om vi ser Melodi Grand Prix, eller vi ser OL, så vælter det jo ind med mennesker, som gerne vil ses og høres, som har en eller anden personlighedsforvrængelse af en eller anden art, som lige pludselig er blevet fuldstændig i orden. Du ved, men man skal altså ikke tage fejl af, at hvis du har en forkert tanke, så propper de altså piller i hjernen på dig, ned i munden på dig, hvis du tænker eller gør noget forkert. Men du må gerne klæde dig som en idiot, uden overhovedet at have en diagnose. Altså, der er et eller andet, som er fuldstændig skævt. Og hvis ikke du og jeg rejser os op og siger noget, så er det du og jeg, der er problemet. God dag derude.